Så skal vi have finpudset de sidste heste. Vi knokler. Jeg skal... Victory! Vi skal også nå spise og undervise og generelt samling og pakke. Det er børnehaven, de har været i skole i dag. De er blevet trætte. Børnehaven er meget træt. Prøv at se, hvor de sover alle sammen. Råpy, råpy, siger det. Så er der ro. Så i morgen aften tirsdag kører vi. Sisu har også været på arbejde og fået nye sko på. Så nu kommer han kun ind i ridehallen, indtil vi kører i morgen aften. Nu gider vi ikke det pjat mere. Så at komme afsted til sådan en stævne som Herning, det kræver rigtig meget organisering. Men hvor der er vilje, er der vej. Open up.